Næste taler, det er professor Jørgen E. Olesen fra Institut for Agroøkologi på Aarhus Universitet. Og Gitte, du beholder bare lige mikrofonen på, fordi så tager vi spørgsmål til både Gitte og Jørgens oplæg bagefter. Ja, jeg skal starte med at fortælle lidt om, hvordan kvælstofudvaskningen beregnes. I den sammenhæng er det jo vigtigt lige måske at starte med at få defineret, hvad er det overhovedet. Kvælstofudvaskningen handler jo om, hvor meget nitrat, der strømmer ud af jordens rodzone. Der er faktisk mere til kvælstofudvaskning bare nitrat, men vi nøjes ofte med at betragte nitrat, fordi det gør ca. 90% af det, der vasker ud. Resten er primært noget organisk bundet. I den proces sker der forskellige ting i løbet af sæsonen, i løbet af året. Vi har jo typisk tildeling af gødning i foråret. Forud for afgrødernes vækstsæson, og de fleste afgrøder og på de fleste jordtyper, er afgrøderne ganske effektive til at tage det hele op. Med mindre man har misvækst, eller afgrøderne kommer for sent i gang, især på sandjord, så kan der godt tabes noget der også. Men ellers tager afgrøderne det op og efterlader så, fordi man får ikke høstet det hele, som Gitte også illustreret, efterlader jo så noget af kvælstoffen bundet i noget organisk materiale, der så kan omsættes hen i løbet af efteråret, blive til nitrat, og hvis der ikke gror noget på jorden der i den periode, så er det noget, der kan vaskes ud, fordi det er i en periode, hvor der også er et nedbøroverskud. Det er sådan set princippet i det alt sammen, og det vil vi jo så gerne have kvantificeret. Inden vi skal kvantificere, så skal vi altså, som jeg sagde, lige være helt klar over, hvad det her handler om. Det er så nitrat i det her tilfælde, der transporteres med en nedadgående vandbevægelse ud af planternes rodzone. Den operationelt definerer vi det ofte som 1 meters dybde. Det kan være en lidt variation i, hvilken dybde vi måler på forskellige jordtyper, men det er typisk 1 meters dybde. Det er dog således, at vi godt kan have nogle afgrøder, der kommer længere ned. Og på den måde vil vi jo så i givet fald faktisk overestimere med de målemetoder der, hvor stor udvaskningen er, hvis vi har nogle rødder eller andet, der kommer længere ned og får det optaget senere hen. Det er noget, vi har lidt fokus på og er i gang med målinger på, der bedre skulle få kvantificeret, hvad er så den problemstilling i den der mulige overestimering. I et sådan nationalt sammenhæng betyder det ikke noget, fordi man får korrigeret andre steder i de landsdækkende stofstrømme på det, men det er naturligvis vigtigt, at man har opmærksomhed på det også. Godt, så vi bestemmer koncentrationen af det her nitrat i jordvandet i 1 meters dybde. Men det skal vi have gang i en vandstrømning på. Fordi det er jo kun koncentrationen, vi får målt ved at udtage prøver af jordvandet. Så vi gør en afstrømmende mængde på, som vi har modelleret på grundlag af nogle vejrdata, og det kan være med forskellige modeller. Så i virkeligheden kan man godt sige, at det vi kalder en målt udvaskning også er lidt en modelleret, fordi vi har beregnet den der vandafstrømning. Ja, den måde, vi så måler koncentrationen på, er at typisk at placere det, vi kalder nogle keramiske sugeceller i den der specificerede dybde, typisk 1 meter. Der er nogle slanger på, vi kan sætte noget undertryk og noget overtryk osv. på, således at vi kan få aftappet noget af det her vand, og vi kan bestemme koncentrationen, både af nitrat og ammonium og organisk ende, og hvad vi nu vil i det. Måden så at komme videre på, er jo så at få koblet det til en vandbalance, der jo i princippet er forskellen mellem, hvor meget det nu regner, og hvor meget der fordamper, og hvad der så måtte være af puljeændring i jordens vandindhold. Vi korrigerer nedbør, den vi kan få fra DMI, bliver korrigeret til jordfladen. Ja, det gør de faktisk selv på DMI nu om dagen.
Fordampning indgår i de her modelberegninger med korrektioner for afgrøder og vegetation, jordfugtighed og hvad ved jeg. Og naturligvis spiller jordtype også en rolle i den slags beregninger. Så det, man ender med, er sådan nogle målte punkter med noget nitratkoncentration. Det er vist i det røde prikker her. Jeg har også ført en linje imellem. I virkeligheden kan man ikke umiddelbart sådan lineært interpolere den slags. Det vi gør, når vi interpolerer, for det vi er alligevel nødt til, er, at vi interpolerer typisk afstrømningsbetinget. Så der er en afstrømningsvægtet interpolation på de koncentrationer, for nu at få det bedst mulige estimat for udvaskningen. Og I kan se den sorte linje her, så værende den akkumulerede udvaskning, fordi der er jo så at tage hensyn til både koncentration og afstrømning. I det her tilfælde har vi en temmelig høj udvaskning på 140 kilo. Det er meget. Og det er endda i et ugødet system. Det er nemlig nogle kartofler, der kommer efter klorgræs. Det illustrerer jo også ganske tydeligt, at det er ikke alene et spørgsmål om, hvad vi gøder med, men især, hvor meget der omsættes af noget organisk pulje ud i jorden. Ja, og så kommer vi så ind på, hvad er det, der så bestemmer udvaskningen ud af den her rødzone. Og det er der mange ting, der gør. Gødning spiller selvfølgelig en rolle, især for at bygge og vedligeholde nogle af de der organiske kvælstofpuljer i jorden, som er med til at sikre den mineralisering, der så kan føre til høje koncentrationer, især hen i efterårs- og vinterperioden. Afgrøde betyder rigtig meget, både med hensyn til, hvor gode afgrøder er til at tage kvælstof op, i nogle tilfælde også et spørgsmål om, leverer de også noget kvælstof, fordi det vil nogle af de afgrøder, der har noget biologisk kvælstoffiksering, også bidrage med. Men især, hvor meget vegetationsdække er der om efteråret, hvor gode er de til at tage kvælstof op derhen. Gitte nævnte allerede det her med efterafgrøder, som jo er de der afgrøder, vi har groende efter en sommer hovedafgrøde, for netop at få taget og samlet op. Jordbearbejdning betyder også noget, især hvis det får mindsket noget af den der mulighed for kvælstofoptag i efteråret. Og så derudover kommer naturligvis klima og jordtype. Klima især med, hvor meget afstrømning er der, og jordtype især i forhold til noget med, hvor stor bliver roddybde, og dermed risiko for, at noget hurtigt tabes. Ja, det her kvælstofkredsløb er ikke, det kan gøres langt, langt mere kompliceret, end det, jeg forsøger at vise her. Ude til venstre har vi jord, og så har vi til højre planter. I jorden har vi både, som jeg nævnte, en organisk kvælstofpulje og en mineralsk kvælstofpulje. Det vi gør med gødning er, at vi i virkeligheden forsyner både den mineralske og den organiske. Vi har temmelig meget gylle i det her land, og der kommer også noget organisk input ind den vej, som jo ikke, meget af det ikke umiddelbart omsættes og frigives, men det gør det over en årrække i det, der hedder mineralisering. Når vi nu giver noget mineralsk noget, så kan noget af det faktisk godt gå hen og blive bundet. Det kalder vi immobilisering. Men hovedparten af det vil blive optaget, som Gitte også nævnte, i afgrøderne. Og en del af det høster vi jo så naturligvis. Men der kommer også en hel del af det havner i nogle planterester, der så ryger tilbage til jorden igen, i den der organiske pulje. Det jo i virkeligheden handler om her, hvis vi skal mindske tabende udvaskning, men måske også noget af de gasformige tab, handler jo om hele tiden at sikre, at optaget i de her planter bliver så stort som muligt. Og hvis det skal kunne holde trit naturligvis med også hvad vi gøder, så er der også noget, der handler om at gøde, ikke få overgødet og time og så videre den gødning passende. Men situationen er også lidt forskellig på forskellige jordtyper. Og jeg har taget udgangspunkt i data fra et forsøg her i et planavls sædskifte. Vi har haft præcis de samme afgrøder, samme behandling og så videre på tre jordtyper.
Det øverste er en sandjord i Sønderjylland. Det er samtidig et sted, det regner meget. Her kan I se, at det, vi har noget udvaskning både med og uden efterafgrøder her. Og I kan se faktisk i nogle tilfælde, at den der efterafgrøde ikke er kun godt. Det kan være sådan lidt med variation, når man er inde i et blandet sædskifte. Men på en sandjord kan vi godt have noget udvaskning hen i forårs- og sommerperioden. I det her sædskifte har der også været kartofler. Det er formentlig årsagen til det, fordi de kartofler kommer forholdsvis sent i gang, nogle gange i hvert fald, og kan, hvis der er rigeligt med nedbør, eller der bliver vandet og så videre, godt medføre, at vi selv i forårs- og sommerperioden kan have en udvaskning. Men ellers er der også på sandjord, jo hovedparten af det sker hen i efterårs- og vinterperioden. Kommer vi ned til de to andre lokaliteter, hvor den i midten er Foulum på en lerblandet sandjord, også regner en hel del, og den nederste er på Sjælland på en sandblandet lerjord. Der kommer vi ned i situationer, hvor udvaskningen i forår og sommer er beskeden. Og det meste sker henne i efterårsperioden, og det er derfor, og vinterperioden, og det er naturligvis derfor, vi har så stor fokus også på, hvad kan der ske med optag i den periode. Ja, hvad så med gødsning og udvaskning? Hvordan påvirker det tingene? Ja, dels kan man jo have, hvis vi får gødet hen i efteråret, og der ikke rigtig er noget, der gror der, så er det en forholdsvis skidt situation, fordi så gøder vi jo virkelig en udvaskning. Det er forbudt. Det kan vi ikke mere. Det blev der naturligvis tilbage i de gode gamle dage, blev det ganske vist gjort. Det gør det ikke mere. Det her er lukket, kan man sige. Så er der det med udvaskning af gødning tildelt i foråret. Og som jeg lige nævnte før, så kan vi godt på sandjord i visse afgrøder, der kommer sent i gang, typisk have noget udvaskning, hvis det regner meget, og vi har den der sene optagelse. Det er især majs og kartofler. Og det er også formentlig derfor, vi i nogle af de forsøg, der er lavet i de senere år i majs, ser også meget store marginal udvaskninger, fordi noget af det faktisk ender med at vaske ud endda inden afgrøden kommer i gang. Så er der udvaskning efter afgrødens vækst. Der kan jo godt ved store gødningsmængder være noget, afgrøden ikke har optaget. Det vil nok med dagens landbrug være atypisk, at det sker. Men naturligvis kan det ske. Men ellers vil det primært være i kraft af, at vi har de her kvælstof i organisk materiale, i planterester, som omsættes og tabes på både kort og lang sigt. Den her type information er indbygget i modeller. Og det er så, som sagt, de modeller, der har været brugt til at lave vurderinger af, hvad kommer, kan der komme til at ske, hvis vi nu ændrer praksis. I en dansk sammenhæng er der især to modeller, der har været anvendt. Den ene har været den der endless-type, som er en statistisk model, og den anden har været dynamiske modeller, DAISY. Det kommer bliver præsenteret senere på dagen fra Københavns Universitet. De empiriske modeller er jo en model, der er sat op som en regressionsmodel, i hvert fald lidt lignende, således at den er kalibreret på plads med, på statistisk vis til de her såkaldte målte udvaskninger. Og den inddrager en række faktorer, der typisk påvirker det her. Den kalibreres, og der er typisk vel omkring en 30 parametre eller sådan noget i det. Og den, vi jo har opereret i, NLS4, har været fra 2008. Jeg vil ikke sige så meget mere om de der dynamiske modeller, det bliver præsenteret senere. De kræver typisk, har typisk en lang, mange flere parametre, kan man sige, men og kræver nogle andre typer data for at få kalibreret på plads. Det vi så gør, når vi nu skal beregne tingene på regional og landsplan, er, at vi skal have koblet data for både den der afstrømning ud fra klimadata og beregnet afstrømning afhængig af afgrøde jord osv.,
på tværs af landet. Det kan I se, det kører der til højre. Og så skal vi have dannet information på hver eneste mark i kongeriget, Danmark, på hvad afgrøder, der dyrkes, hvilken rækkefølge de kommer i, hvilken gødning de får. Det dannes ud fra de til rådighed værende databaser, samt også nogle beregnede modelmæssige betragtninger over, hvordan det der hænger sammen. Så fører det ned i den her NLS-model, og kobles så til type tal for natur- og byområder, og så når man til en samlet udvaskning. Noget af det, der bestemmer det her, og jeg vil hurtigt løbe det igen, det er sådan noget som landbrugsareal, der naturligvis varierer over landet og herunder, hvilke afgrøder osv. vi har. Det afhænger af jordtyper, som jo også varierer ganske betydeligt på tværs af landet med de sandede jorder i det vestlige Jylland. Det afhænger af nedbør og afstrømning, der også er en betydelig variation i på tværs af landet. Vi har samtidig en variation i, hvor meget der gødes med, også på tværs af landet, både husdyrgødning og handelsgødning, og det hele fødes ind i det her, og så kan man beregne sig til med den her setup en kvælstofudvaskning, og I kan se, det varierer ganske, ganske betydeligt på tværs af det her land, fra under 20 til over 80 kg per hektar. Så kommer vi så til, hvordan laver man den der beregnede marginaludvaskning? Jamen, det gør man ved at lægge to forskellige gødningsniveauer ind. Man kan bruge det aktuelt, og så kan man lægge noget oveni, 40 kilo for eksempel, og regne ud, hvor stor er stigningen i udvaskningen så, i forhold til, hvor meget man har øget. Og her kan I se, hvordan det er endt med den der NLS4. NLS4 giver jo heller ikke samme marginaludvaskning over hele landet. Det varierer. Og det er jo fordi, at det bestemmes også af lokale forhold. Det bestemmes af, hvilke jordtyper vi har, hvor stor afstrømningen er, hvilke type bedrifter, især noget med husdyrgødning og lignende, der nu indgår, og hvilke afgrøder man har haft. Så, afsluttende. Vi skal huske på, at den måde, vi nu har opgjort det her nitratudvaskning på, er i 1 meters dybde i forhold til målinger. Vi har hovedparten af udvaskningen i efterår og vinter. Vi opgør det i en periode, der hedder april til marts, for at få den væsentligste afstrømningsperiode inkluderet. Og så er det især sådan noget, som hedder mineralisering af organisk stof, der betinger det her, men selvfølgelig betyder tilførsel også noget. Og i virkeligheden, det vi nu har illustreret med de beregninger her, er jo naturligvis en simplificeret beskrivelse af virkeligheden. Meget varierer derude, men tingene varierer også regionalt. Tak for opmærksomheden. Tak til Jørgen. Og Jørgen, hvis du lige bliver hængende et øjeblik, er der nogen, der har nogle sådan konkrete opklarende spørgsmål? Ikke egentlig debat til Gittes oplæg eller til Jørgens oplæg. Så har vi plads til 2-3 spørgsmål lige nu. Og vi har en mikrofon, der kommer ud. Hvis du vil starte med lige at præsentere dig selv. Tak for Kaj Sand Jensen, Københavns Universitet. Tak for 2 fine fremstillinger sammenhængende. Jeg har et spørgsmål til dig, Jørgen. Ja. Du nævner specifikt, at det, man måler med kvælstofudvaskningen her sammenhæng, det er kun nitratudvaskning. Ja. Du nævner også, at der er en betydelig udvaskning af organisk kvælstof. Kommer det til at påvirke dine vurderinger, punkt 1, og hvor store er udvaskningstallene for organisk kvælstof sammenlignet med nitrat? Det organiske udvaskning er ikke så stor en del. Det udgør omkring nok typisk 10%. 10%. Og vi tager det normalt ikke med, og det er der jo en række årsager til. Og det primære er nok, at hvis vi ser på, hvad der strømmer videre ud til vandløb og så videre, så er det lidt svært at se eller at sige nødvendigvis, hvordan det der organiske stof vil strømme videre, fordi en del af det formentlig ender med at blive bundet eller så videre andre steder, især det, der nu vil strømme via grundvandet. Så vi tager det normalt ikke med i vores opgørelser. Yes, og så var der spørgsmål mere derovre. Og du hedder? Jeg hedder Michael Skov fra Aarhus Universitet, og det er et spørgsmål til Gitte Blikker.
Så løber jeg herned med mikrofonen, så hun kan svare. Og det går på det her forhold mellem marginal og gennemsnitsudvaskning. Det er jo for økonomer nemt at forstå forskellen på gennemsnit og marginal, men jeg synes, det er lidt svært intuitivt at forstå, hvorfor marginaludvaskningen den bliver mindre end gennemsnitsudvaskningen. Altså, når man har en høj gennemsnitsudvaskning på 30%, og så siger man så, at marginaludvaskningen den er kun 20%. Der må være en eller anden forklaring på det, som jeg godt kunne tænke mig at høre. Og kan det spille ind her? Altså, jeg undrer mig også lidt over, det er sådan et etårigt perspektiv, I har her. Men er der ikke nogen tidsforskydninger i udvaskningen, eller kan vi regne med, at det, der bliver tilført i året, det er også det, der bliver udvasket i året? I mange andre modeller og beregninger, der har vi jo latensperioder. Det var flere spørgsmål på en gang. Altså, ja, jamen altså man kan faktisk ikke sammenligne det der tal udvasket i forhold til tilført kvælstof. Man kan ikke sammenligne det der tal 31%, som er udvasket i forhold til tilført kvælstof, med den her marginal udvaskning, fordi at man beregner dem helt forskelligt. Men man kan selvfølgelig godt spørge sig selv om, hvis nu marginal udvaskning kun er 20%, hvad er der så, hvad sker der så med resten? Jeg tænker vel, det er det, du spørger til. Og det er jo der, at vi regner med, at noget blev jo optaget i de her afgrøder. Og som jeg sagde, den der balance, jeg lavede, var fra 2011, og jeg kan ikke rigtig lave den balance fremadrettet, for jeg har ikke høstdataene for, hvad afgrøderne har optaget, når nu landbruget må give mere gødning. Må jeg ikke knytte en kommentar til det, Gitte? Fordi det er helt essentielt, det her. Jo. Hvad er forskellen på den der udvaskningsandel? Det er det, jeg tror, du spørger til, når du siger den gennemsnitlige. Ikke? Altså, hvor stor en andel af tilført udvaskes kontra marginal udvaskning. Og det er fordi, at de kun vil være ens, hvis det var sådan, at vi havde en direkte proportionalitet mellem tilført kvælstof og hvad der nu vasker ud. Ikke? Det, der jo sker i virkeligheden, er, at vi har en ganske betydelig udvaskning, selvom vi ikke gøder. Så den hældning på den der lige, og det kan man jo godt forestille sig at sige, okay, i et langt tidsperspektiv, et uendelighedstidsperspektiv osv., der vil de tilnærme sig hinanden. Men vi har ganske betydelige puljeændringer, ikke? Det er også derfor, vi har udvaskning, selvom vi ikke gøder, fordi der er en meget, meget stor kvælstofpulje derude i jorden, som vil omsættes og udvaskes. Så derfor bliver hældningen på den kode, der har stigende N, udvaskning kontra stigende N, fladere end andelen. Fordi andelen vil være koden, hvis den gik igennem 0,0. Er det forstået? Nej. Og du har garanteret lyst til at stille et opfølgende spørgsmål, men nu stopper jeg dig, inden du overhovedet får formuleret det, fordi både Jørgen og Gitte sidder i debatpanelet senere. Så tag det op igen til den tid, hvor vi har sådan lidt mere, lidt bedre tid. Jeg har lavet min egen lille empiriske undersøgelse. Jeg kan konstatere, at forskere på Aarhus Universitet er lige så dårlige som forskere på Københavns Universitet til at holde tiden. Så vi haster nu videre. Det er fordi, vi har givet for lidt tid. Vi arbejder også med nogle NLS-modeller for, hvordan man kan stoppe forskere i at tale længere tid. Men, og jeg skal nok sige til, når vi har fundet ud af, hvordan man gør det.